Men først skal vi til gallapremiere på Til døden og skiller, den nye film af Paprika Steen, hvor Sisse Babett Knudsen spiller kvinden Bente, der med jævne mellemrum banker sin mand. Der er meget stor forskel på, hvordan vi mennesker håndterer vrede. Jeg kan ikke mere. Hold din kæft. Det er bogstaver sat i en rækkefølge. Ja, spejl. Ræk mig kartoflerne. Ræk mig kartoflerne! Det er bare lige... Nej, Ian. Jeg kan ikke mere. Kan du godt blive meget vred? Ja. Altså, der går et stykke tid, og så klikker det. Der går lang tid, før det sker. Hober det så lidt op? Nej, det er ikke så, det gør. Det er bare sådan, der skal meget til, før at jeg kan ikke se nogen grund til at hisse op før et vist tidspunkt. Og så tror jeg ikke, man skal være sammen med mig. Okay, hvad mener du med det? Jamen, så bliver jeg sur, så bliver jeg rigtig sur. Altså store ord, eller banken i bordet, eller... Så sætter jeg skabet, hvor det skal stå fysisk. På en måde tror jeg, at det, der gør mig vred, er at gøre også dig vred. Det tror jeg, omvendt. Hundelorte. Hundelorte. Hundelorte, det er simpelthen... Hundelorte, det gør mig. Det er nummer 1 på listen, eller hvad? Ja, det ligger meget højt om. Det gør jo, men det, der gør, at man kan finde på det, ikke? Og jeg gider at hive sine efterladenskaber i et bred forstand med sig. Bare efterlader det, ja. Det er rigtigt. Det kan faktisk også gøre meget irriteret. Men hvis det er nummer 1, hvad ligger så nummer 2? Det er jo et kæmpe spørgsmål. Så. Kan det lort? Du blev vældig, vældig vred i den her film, har man set, ja. Er det noget, der ligger så naturligt til dig? Nej, det er det ikke. Kan du godt blive meget vred? Ja, ikke på den der måde. Nej. Men det kan jeg absolut godt, ja. Så du gik til sådan en psykolog i dag? Gud fader bevares. Hvad kan gøre dig rigtig, rigtig vred? Det er ikke meget. Nej. Det tror jeg, det er meget lidt. Men når du bliver vred, hvordan kommer det så ud? Det er meget eksplosivt. Når det så sker, så er det meget, Voldsomt? Ja, det kan det godt være, ja. Med ord eller med bevægelser? Alt. Altså, når det endelig sker, så er det meget voldsomt på alle måder, ja. Hvad kan gøre ham rigtig sur? Hvad som helst om morgenen. Hvad som helst om morgenen? Bare det at stå op? Ja, det er nok i sig selv. Specielt i en dansk gråværsdag. Det er uden sorte piger i nærheden, så er det helt galt. Og hvad med omvendt? Ja, han bliver sur, hvis der ikke står ymer nede på morgencaféen. Det skal der være. Det skal jeg helst have sørget for at købt og bragt hen til morgencaféen, hvor de ikke har det nemlig. Trafik, det er noget af det, der kommer allermest rasende. Især fordi jeg synes, og det mener jeg, at jeg synes, at rigtig mange damer kører altså virkelig dårligt. Vi laver tit sådan en lille konkurrence, hvor så er der en, der kører dårligt, og så kører man op på siden, og så er det altid, og det er det altid, altså det er altid en dame, jeg er ked af det, men det er... Eller en meget, meget gammel mand. Altså, ja, jo, det er rigtigt. Det er også tit, ja. Hvad laver den her æderkrem ude på toilettet, hva'? Hvad? Har du haft nogen med hjem? Hvad? Har du haft en dame med hjem i vores hus, Jan? Hvad? Bente, hvornår skulle jeg have haft en dame med hjem? Går du smuler damer ind ad bagdøren og forelsker dig i dem, Jan? Indrøm det, du bruger jo ikke æderkrem. Hvad? Det har du aldrig gjort, Jan. Det kan jeg afsløre, det gør han rent faktisk. Men det er så en anden historie. Mette Damgaard Sørensen kommer og anmelder Til døden og skiller lidt senere.